Alle er i bådene. Alle er klar. Er I også klar, publikum? 3, 2, 1, go! Psykologerne først. Psykologisk forspring. Stor moral efter deres flotte opsætning af Werner Riis. Meget, meget tæt i starten. Psykologerne bevarer forspringet. Fuldt af Apollonia og tandlægerne. PF. Og juristerne sidst. Men det er meget tæt. Stadig psykologerne i spidsen skal Bjarne Riis høste sin anden store triumf inden for få minutter. Pirouetterne tæller nu. Der er en stadigvæk foran. Riis & Company. Og det er tandlægerne, der stille og roligt nærmer sig. Op, så er der styrt. Direkte ud af tandlægestolen og i baljen. Det er et spørgsmål om centimeter. Den er stadig psykologerne i front. Og så er det spørgsmålet, hvem der har den bedste spurt. Står mellem psykologi og Apollonia. Kommentatorer har også lov til at have favorit. I dagens anledning. Psykologerne skifter. Apollonia. Kan stadig nå det. Men så skal han virkelig, virkelig på det hurtigt. Så er psykologerne færdige med deres 10 runder. Det trækker op til en psykologisk sejr. Der skal alligevel være lidt sabotage. Men den er hjemme. Psykologi er i finalen. Fint fortjent. Der har alligevel været kollision i sidste omgang. Det var meget romantisk kapløb her til sidst. Hvor Jura var ved at kollidere med psykologerne. På alle måder et dramatisk tredje heat det her. Vundet altså i psykologi. Og Bjarne Riis er selv med i jubelscenerne hernede. Stadig iført sin gule køretøj.